Og vi har så meiose, som er den type celledeling, der danner kønsceller. Og første fase har vi interfasen, hvor cellen endnu ikke er i deling. Kromosomerne er ikke synlige. I denne fase fordobler kromosomerne sig. Og så går vi så videre til næste fase, hvor cellens kromosomer er blevet fordoblet, og de har trukket sig sammen, og derved blevet synlige. Kromosomerne så lægger sig parvis og bytter DNA-stykker. Man kalder det en overkrydsning, og det medfører, at kromatiderne, der parvis før var genetisk ens, nu bliver genetisk forskellige, og det er profasen. I næste fase har vi metafasen. Her ligger kromosomerne så stadig parvis i cellens midterplan. Og ude i siden i cellen har vi centriolerne. Og tentrådet findes også i cellen. Og næste fase er så anafasen. Og her bliver kromosomerne fra hvert par adskilt. Det sker ligesom i mitosen ved hjælp af centrioler og tentråd, som vi kan se i figuren. Og det var anafasen. Og næste fase er så metafase 2. Her er der blevet dannet 2 celler. Hver celle indeholder 2 kromosomer, altså det halve kromosomantal af den oprindelige celles. Hver kromosom består af 2 kromatider, der er genetisk forskellige. På grund af den tidligere overkrydsning, kromosomerne lægger sig i cellens midterplan. Og så har vi endnu anafase 2, og her bliver de 2 kromatider i hver kromosom adskilt i hver af de 2 celler. Og den sidste endelige fase er telofasen 2. Og her er de 2 celler delt sig og resulterer i 4 sædceller, der hver især er genetisk forskellige. Og hver indeholder det halve antal kromosomer af den oprindelige celles. Og det var telofasen 2.